Den digtede skuespiller sidder alene i en tom teatersal. I det fjerne hører man kendingsmelodien, hvorfor ikke leve og elske. Når du åbner din hånd, ser du synlige spor af usynlige bånd. Du har fat i et stykke af dit medmenneskes lykke. Det kan føles som fnug eller veje en tom. Det er lagt i din hånd. Jeg skulle til audition på operaen dagen efter. Goddag, mit navn er Maria Di Pino. Jeg vil meget gerne synge Violettas første arie fra La Traviata. Min måne. I tiltagene klæder du dig langsomt på. Din brudekjole er min fuldmåne, strålende i natten. Stjernerne er brudepiger. I aftagene falder sløret nænsomt. Mørke. Jeg indånder din krop. Jeg har aldrig set så brune øjne, ikke for store. Hun er italiener. Du sei la mia luna, increscente di vesti lentamente. Il tuo abito da sposa è la mia luna piena che brilla nella notte. Le stelle sono damigelle d'onore. Incalante il velo cala dolcemente. Buio, respiro il tuo corpo. Oh, forse lui che l'anima sull'ingannato Tælle til 13.000. Jeg giver dig et kys på hagen. Endnu et. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Følger de kindbens kurve helt op til øreflippen. Endnu et kys på hagen. 11, 12, 13, 14, 15. Følte Annie kindbens kurve. 16, 17, 18, 19, 20. Øreflippen bliver lidt rød. Endnu et kys på hagen. Jeg kigger stjerner. 21, 22, 23, 24, 25. Jeg følger din hals kurve ned til udskæringen. 26, 27, 28, 29, 30. Jeg knapper dig op. 31, 32, 33, 34, 35. Og følger din krops kurve ned til navlen. 36, 37, 38, 39, 40. Jeg kysser dig på navlen. 41, 42, 43. Og følger din krops kurve. 44, 45 til 46. Du ånder langsomt. Et lille suk undslipper dig. Måske bliver det ikke nødvendigt at tælle til 13.000. Skal jeg tage det
Ja. Hvad er der galt med det? Du er ikke koncentreret nok. Glem dig selv. Når du kan se et tændt stearinlys foran dig, så er du ved at være der. Koncentration, ro. Værsgo. Importeret fra New York. Kender du Actors Studio? Må jeg få en pause? Nej, det er nu. Det er her og nu, mens du er varm. Du skal forestille dig en centreret, varm solstråle, der rammer dig på panden. 1. Den flytter sig til dit venstre bryst. 2. Den flytter sig til dit højre bryst. 3. Den flytter sig til din navle. 4. Den flytter sig til dit skød. 5. Den bliver varmere. 5. Og varmere. 5. Syng! Hvordan man tilbereder kvinders lille ting. Man tager en gammel gris og tilfredsstiller den sidste ønske, hvis han er i stand til det. Så et slag på panden med en kølle, helst ført af en ung kvinde. Sætte et æble i dens mund, for at den ikke skal sladre til Gud. Og med kulinarisk magi fremtrylle skiver af erotisk bacon. Med hvilke man omvikler de bitte små lille tæer, slikker dem langsomt. Og falder om. Dine læber hvisker i mit øre. Min musik er kærlighed. Hvem betaler min kiste, når jeg dør af kærlighed? Hvorfor ikke leve og elske? Dine læber hvisker i mit øre. Min musik er livet. Hvem betaler min kiste, når jeg dør af kærlighed? Hvorfor ikke leve og elske? Dine læber hvisker i mit øre. Min musik er glæden. Hvem betaler min kiste, når jeg dør af kærlighed? Hvorfor ikke leve og elske? Dine læber hvisker i mit øre. Min musik er kvinden. Hvem betaler min kiste, når jeg dør af kærlighed? Hvorfor
vejen. Jeg ser træerne i vejkanten. Jeg passerer dem, tæller dem ikke. Jeg ser kun intensiteten i det lille bitte punkt, der nærmer sig med forbløffende fart. Hun styrer. Det lille punkt eksploderer. Jeg ser ikke mere. Goddag, fru Engelbrechtsen. Jeg hedder Maria. Deres mand har bedt mig at hilse på det. Goddag, lille Di. Her vi nu er lidt dus. Nå, du ser ganske godt ud. Min mand siger, du synger glimrende. Jeg følte mig som en skolepige. Fugtige hænder. Selvom det var varmt, knappede jeg skjorten for ikke at være for nedringet. Rettet på kjolen, så den sad lige. Tusind tak. Jeg er næsten knikset. Er du gift? Nej. Har du børn? Nej. Tænker du på at få det? Måske. Husk at tænke på din karriere. Det er lovligt sent for dig. Er du alene? Nej. Jeg løj. Det var mere sikkert i forhold til hendes mand. Nå, vi skal jo desværre ikke spille sammen næste gang. Jeg er på Otello, og du er jo på La Traviata. Undskyld mig. Har du det lidt fikser prøvetøj? Nå. Held og lykke. Jeg skal til prøve. Farvel, min pige. Så havde hun set mig an. Direktøren havde givet mig en hovedrolle. Dante
føler jeg mig som i en vulkanboble, rolig i ly. Ingen tør kaste noget ind i den boble. De ved, at du beskytter mig. Uanset. Jeg kører det her spil, og du har bare et lystre. Du er et nul uden mig. De vil aldrig beholde dig uden mig. Har du forstået? Jeg kan ikke se, hvad der er i vejen for, at du tager en anden, og jeg bliver ved med at undervise hende. Aldrig! Du sidder på dit følelsesliv. Det vil jeg. Jeg elsker dig. Jeg er træt af dig! Hun giver mig noget, som jeg længe har savnet. Oprigtighed. Er du ganske sikker? Ja eller nej? Jeg må tænke over det. Du kan tænke over det til din dages ende. Ja eller nej? Tja! Giv mig et svar nu. Jeg ved det ikke. Farvel. Så kan du se, om du kan få billetter til The Met. Jeg beundrer kvinden. Om hun elsker mig, ved jeg ikke. Hun tilhører et andet univers. Kvindens. Hvad er lykken? Lykken er en lille bitte vandpyt. Jeg har set dig græde af lykke. En tidevandsbølge på toptimer. Det er lang tid siden. Hvor jeg er der intet tidevand. Kvinden er et mesterværk. Du rummer alt. Humor, drama, kærlighed, klassekampen, kønskampen. Jeg er din lille død. Jeg er midt i det uudsagte. Jeg er midt i det, der skrider lidt. Jeg jonglerer med 20 kugler for dig. Taber jeg en, døm ud. Du er ikke næste. Jeg vil være din evigheds næste. Jeg beundrer dine høje hæle. Smidigt har du elegant stillet de høje hæle for at danse. Mine øjne i dine øjne. Dine øjne i mine øjne. Mine høje hæle keder sig allerede under sofaen. Hvor en evighed findes i flertal. En aften med dig er en evighed. Jeg har ikke noget imod flertal. Vi danser. Din kind hviler trygt mod min. Jeg kan ikke se dine ører, men du kan høre, hvad jeg tænker. Du er ikke udødelig, men i lykkens øjeblik er du så levende og stråler. En fuldt udsprunget kvinde. Hvis jeg havde vinger, ville jeg plukke roser og lægge dem en efter en på din trappestrin, helt op til himlen. Du ville åbne din dør. Jeg ville åbne min dør. Din seng ville være dækket af kronblade. Min seng ville være dækket af kronblade. Dine læbers farve. Mine læbers farve.